Sådan. Sådan, jo. Så er det juleaften, ikke? Og vi har tændt lyset, eller man kan se det. Den er sat på, der står på 23 nu, ikke? Men det er fint nok. Det er jo nærmest, det er et endt problem. Det er det sidste challenge, ikke? Og det er den her pokal her. Og vi holder også, det er faktisk midt i julen, ikke? Så det er midt i julen. Det bliver nok en hurtig julen, så vi tager bare en stentavlspapir. Det er chancen. Og hvis den så bliver, altså nu fører jeg jo 1, hvis den så bliver uafgjort, så tager vi bare stentavlspapir igen. Det hedder, hvis jeg vinder nu, så er det uafgjort, og så tager vi en gang til, og så den der bund, ikke? Så er det, vi gør. Er det 3 gange? Så er det bare, altså stentavlspapir, og så gør man et eller andet, ikke? Jamen altså, nej, jeg tænker, at vi tager 3. Og så den bliver uafgjort, så tager vi 3. Nej, vi tager bare 1. En gang. Ja, og hvis det så meget vinder, så er det en gang til, og så er det færdigt. Så det er bare, om du kommer, om du kommer, om du kommer. Sten, saks, papir. Ja, så er det så næste gang. Nu er det så uafgjort, ikke? Man tager da 3. Der er ikke noget endnu. Nå, okay. Og så næste gang. Altså nu, så nu, den der vinder nu, det er så den der vundet, ikke? Nu står det lige. Okay. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Så har du så vundet nu. Jeg gerne takke min mor. For at den her pris er. Jeg tror, hun har opdaget den, Benjamin. Det var mig, der vandt. Benjamin vandt. Hvad de laver? De sidder og fjatter og det gør kun. Skal du have den i alle dine videoer? Alle videoer, ja. Også alle vlogs. Jeg får til at gå med hende og sådan noget, der har den på skulderen. Velkommen til min blog her. Det var en del af aftalen. Ej, jeg håber folk vil, når det er sent, at den kommer ud her, ikke? Men jeg håber folk har haft en god jul. Og skriv, at I har fået julegaver ned i comments. Altså, jeg har jo vist til sådan, at der var meget at vinde, så det er altså... Du har en kugle i nakken. Jeg har en kugle over det hele, du. Altså, jeg har en kugle her også, hvor den er der. Boom, man. I må have fortsat god jul, ja. Alle sammen. Det er godt, det er lidt sent, men hygge jer, ikke? Vi ses, ikke? Det gør vi meget snart. Hej, bare lige. Tjæt.